at have en god numse, en god bryst, bullshit, en god krop. Nu skal I se, hvordan jeg begynder. Først, hænderne op, ballerne strakt, og så laver vi en squash. Vi går ned, op, ned, op. Med hovedet helt lige, brystet frem, ligesom en ab. Skidegodt. Så gør vi en sexet move. Og gør vi sådan lidt sexet og ro, du ved, ikke? Hænderne her, siger vi. Har man svært ved at få psyket sig selv, fordi der er ingen grund til at vinde noget, hvis man i forvejen har det godt, ikke? Nogle gange kan jeg godt blive lidt bange for en, sådan, wow, you know, sådan relax, ikke? Og derfor mig og Jessica har det så godt, fordi vi fjoller, og vi hygger os. Selvfølgelig kæmper vi også, ikke? Men samtidig, vi gør tingene med måde. Der er lidt mere at kæmpe for nu. Eller noget i stil, eller noget inden for matematik. Det er jeg ekstremt god til. Okay, tænk ind i jer selv. Pas på, lianer. Hvad fanden er lianer? Der er masser af lianer her. Kom op. Hvad gør lianer? Jacob siger, at der er to, der skal domineres. Så tænker jeg, nomineres? Domineres, eller hvad? Domineres. Nomineres, okay. Da Jacob siger, at der er to, der skal nomineres. Siger det forkert? Men når hun laver de der hissede øjne, der, du ved, ikke? Så kan man også sådan, wow, relax, you know, ikke? Min øjne kan dræbe. Tammy, hun var altid glad og energisk, eller hvad hedder det? Hun havde patter og tatoveringer. I'm fire, and I'm ice. Hvis jeg var hetero, ikke? Så havde jeg taget hende bagfra. Jeg blev så